Vi er officielt tilbage. Den gyldne dreng 2 er tilbage igen. Efter en evighed. Efter hele 2 år. Måske 3. Jeg ved det faktisk egentlig ikke. Men vi er officielt tilbage. Jeg vender tilbage igen med måske 2 uploads i ugen, som jeg plejede. Jeg vil se, om jeg kan finde mit officielle banner igen, så jeg kan få et bannerbillede på kanalen, ikke? Men vi er officielt tilbage. Skål på det. Hey. Jesus Christ. Vi vender tilbage igen med ugentlige videoer. Håber I er med på det. Vi ses i næste video. Bye.